Jeg står her ved Hemmet Brug sammen med Allan Knudsen, direktør for Nørnevel Brug. Og I har valgt i dag at åbne en helt ny brug ude ved Hemmet. Ja, det har vi da. Ja. Jo, det er vi rigtig stolte af, at det overhovedet har kunne lade sig gøre i sådan en lille by. Det er jo ikke det, vi ser ret meget af, at små bruser, de genopstår. Mange lukker jo faktisk rundt omkring i landet. Og Hemmet her, det er jo et eksempel på en by, hvor alle står stammel og løfter i flok. Og så kan sådan noget her lade sig gøre. Og det vil vi i Nørre Nebel rigtig gerne være en del af. Nu er du direktør for en lidt større brus, og da Hemmet kom ind under Nørre Brug, så havde det ikke været lidt nemmere at sige, at vi lukker bare ud i Hemmet, og så alle folk har bil, de kan køre til Nørre Nebel alligevel. Jo, det er der mange, der har spurgt meget, men jeg har det også sådan lidt, at man skal sgu også passe på de små samfund, og nu har vi det her, det er butik nummer 5, vi er i Nørre Nebel Brugsforening, og vi kan godt lide det der med at holde gang i den der andelstanke og sørge for, at byerne de har deres egen brus. Men det kan kun lade sig gøre, hvis det er sådan, at borgerne de bakker op omkring det og støtter op omkring det. Og det har Hemmet her bare bevist, at det er en af de byer, som virkelig står sammen og kan løfte sådan en opgave her. Og det vil vi gerne som sagt være en del af. Før tid lå brusen inde i Hemmet by, nu den kom herud til landevejen. Hvad forskel tror du, det gør? Jamen, det betyder alt. Altså, der var den gamle brus lagde, altså først og fremmest, så var den gamle brus jo meget, meget slidt. Men dels så havde den også en helt forkert placering. Rigtig mange aner ikke, der var en brus om bagved, som man nu siger her i Hemmet. Ved at lægge den her ud til vejen, men vi forventer da en som minimum 30% fremgang ved at bare lægge den her ud. Der kører et hav af biler herude på Tarmvej, og det er vi sikre på, at det vil vi komme til at nyde godt af. Samtidig så har vi fået en ny benzinstation, en ny OK-tank herude, og det er ingen tvivl om, at det er med til at gøre bare butikken endnu mere attraktiv.